Hej og velkommen til Jeremy. Det er mig, der er Jeremy, og jeg har en gæst i dag. Du vil vise os noget i dag? Ja. Hvad vil du vise os? En spil! Et spil! Hvad er det for et spil? Det er Kirby Star Allies! Kan du vise det? Mhm. Sådan en her. Det er det Kirby? Ja. Med Star Allies. Star Allies, okay. Og det er på Nintendo Switch? Ja. Ja. Og hvad, tror I, hvad tror I det her er? Jeg tror, jeg ved det ikke. Okay, vi starter. Ja, og jeg skal være med også. Du skal lære mig det. Mm-hmm. Jeg skal ind i Kirby's univers. Men lige en ting først. Skal vi starte den op rigtigt? Jeg ved ikke, hvorfor har de brug for en prut. Men... Jeg har altid brug for en prut. Okay, så starter vi. Hvad er jeg? Rød eller blå? Yay, vi fik... Og det her... It's a special, dun dun dun. Hvorfor det er special video, det er fordi, der kommer til en update. Og man kan se her, der kommer Rick and Kine and a Koo. Det er en, der er Rick and Kine and a Koo. Hvem er Rick, og hvem er Kine, og hvem er Koo? Rick, er det fisken? Nej. Rick, der er musen. Det er en hamster. Ja, en hamster, der er det stærkeste, synes jeg. Og Kine, eller jeg ved ikke, det var Kine, der var fisken, eller Koo, der var fuglen, eller Kine, der var fuglen, eller Koo, der var... Koo, der var fisken, men jeg har ikke nogensinde brugt fisken. Jeg kunne bruge dem her to. Du kunne bruge de andre to. Yep. Vi finder nok ud af det. Og ham her, final boss. Max. Malk. Max, står der. Jeg ved godt, men det er rigtigt navn, det er Mark. Nå. Malk. Malk. Det her, det er meningen at være en final boss på andre spil, men nu kan man bruge ham. Okay, okay. Og så Gui. Gui. Han ser meget dum ud. Ja, han ligner nok en slimflat. Han kommer fra Kirby's Dream Land 3, og han elsker at spise fisk. Men det er da ikke så godt for Rick. Det er ikke Rick, det er. Emoji. Så står du fik... Nu har du i alt 6 Dream Friends. Fordi vi har allerede 3, der hedder Meta Knight, King Dedede og Bandana Waddle. Okay. New Celebration Picture. Det er sådan en picture, der får sådan en mange... Puzzle! Og så kan det lave en celebration picture. Det er en brik til puslespillet. Mhm. Okay. Så kan vi story mode. Story mode, er det det store spil? Nej. Er det et langt spil? Ja. Det er ude i rummet, det der. Skal vi udlægge den der? Skal vi udlægge den? Ja. Er det et krystalhjert? Hvem er det der? Er det en konge, eller hvad? Nej. Det er bare noget, det er et eller andet, der laver... Ballade? Ja. Ude i rummet? Ja. Hvad er det for en planet? Det er Kirby's planet? Nej. Det er Popstar. Måske bad. Popstar? Popstar. Er der en karakter, der hedder Popstar? Nej. Er planeten, der hedder Popstar? Ja. Så den her coins kan vi lige tage. Hvor er han? Hvor er min figur? Den kommer ikke nu, fordi jeg skal lave en ven først. Wee, I'm jumping. Så skriver jeg din e-mail. Hej, okay. Så. Det var ikke en e-mail. Det er lidt kedeligt for mig, synes jeg. Hvorfor slår du? Hvad spiser han alting, eller? Ja. Og han bliver ikke engang mere tyk af det. Hvornår kommer player 2 så? Det her er angreb. Det her er angreb. Det her er jump. Det her er hearts. Throw heart. Men kan ikke gøre det nu. Og det her er autoplay. Det er computer. Nå, det skulle du ikke. Hvordan kommer jeg tilbage? Sådan der. Okay. Hvad gjorde vi? Ind til en dør. Ind i en dør? Ind igennem en dør? Mhm. Kan jeg også sluge alt muligt? Nej. Nå, jeg har bare et svær. Ja. Kan godt give dig en at tage. Jeg tror også, det er bedre med et svær. Hvad var det, jeg skød med? Slog med? Den er okay. Ja. Åh, han kan skyde, mand. Jump. Hvad skal jeg? Nu tager jeg bare ham her. Han går ikke særlig hurtigt, han har blevet to som er mig. Kom nu, Blade Knight. Go, jump. CPU, hvad er det så? Er det computeren, der spiller? Hvad er min? Den der hedder CPU. Ja. Oh, jeg kunne have. Se, når jeg fik den der. Jeg fik den.
Hvad er det for en spiluk, der kommer der? Det bounce, bounce. Fik en one up, og så døde jeg. Dør nummer 2. Yay. Var det så anden level eller hvad? Nej. Okay, var det bare mini levels eller hvad? Nej. Go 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 jump. Hop. Hop. Og så tager jeg noget. Banan, du fik banan. Hvad det er? Hvad sker der nu? Det er nu er det en boss eller hvad? Nej. Er det sådan en tomodak? En ven? Du kan lave dem til ven. Du gør det, eller hvad? Og så kaster man et hjert. Ja. Og så bliver det en ven. Ja. Burning lige og... Fordi han har sådan en manke, ligesom en løve. Vi er en stærkere. Men du kan... Bare prøv at gøre det her. Hvad skal jeg gøre? Det her. Gør hvad den op. Prøv at gøre den sådan der op. Ja, så mega hard. Sizzle swap, så bliver jeg bedre. Ja. Åh, der er ild i mit svær, mand. Flyve en lille smule. Okay. Så det er som bare klik og klik og holde en bombe. Hvad skal jeg? Er det fanget? Skal man gå herind? Åh, der er penge. Du kan også gå ind til døren. Jamen, jeg så ikke lige, der var en dør. Jeg var ikke så. Busti! Jeg har ikke spillet det her 1000 gange før. Du har spillet det aldrig. Ja. Så det går faktisk rimelig godt. Du skal bare gøre dash. Hvordan okay. Dasher man? Det her er hvordan man dasher. Det her er bare man lige går. Så man klikker her. Samtidig med man går. Ja. Så går man bare hurtigt. Så man kan, fordi der er en button. Det her er en button. Ah, man kan trykke ned på den der. Og når man gør dash, så gør man også et special angreb. Okay, men nu så jeg godt, at den er. Hvad er der? Ah, han bliver sprunget i luften. Det gør du ikke. Og der var kun less HP. Blade Knight, det er mig. Hvad gør jeg for at få noget mere af det? Skal jeg spise det? Jeg gider. Hvad? Jeg gider. Har du givet mig det? Ja. Tak. Mister du så ikke noget? Nej. Hvad hedder du? Hedder du Cutter? Ja, jeg hedder Kirby Cutter. Cutter Kirby. Ja. Jeg skal lige have det. Okay, flyve med. Er det fordi, jeg har fået det? Men du skal ikke slå ham der ihjel. Nej, det gør jeg. Han er god. Han er god. Så skal du få sådan der, så gør jeg. Okay, jeg træder på ham. Men nu fik jeg en bedre en. Ja, jo, jeg fik ingenting. Sad cutter. Ja. Du kan også få en, hvis du gør bare sådan her. Jo. Er det en boss? Numse, numse. Dash smash. Dash smash. Hvem vil gerne have ice? Noget chili. Nu går det til nemmere. Ja. Du kan godt gøre det. Han har en ice type. Max Tomato. Kom her, jeg kan gøre. Du kan en HP via Max. Nå. Ja, så fik jeg fuld energi. Så det her, man har brug for ice her. Jamen, det har jeg. Jeg har ice. Ja, giv mig ice. Hvordan gør jeg? Skal den købe? Ja, der er mange ting, man kan. Ja, sådan her. Jeg kan godt prøve at smøre det blomster, når man gør det. Hvad er det? Er det puslespil? Ja. Drik. Speciel en. Velkommen til den. Oh, jeg kan puste med is. Dash, hvis der snøder noget herinde. Hvad er det, jeg gør? Den har jeg brug for. Hvad er det? Du, lavede den. Du har lavet den til ice. Oh. Måske jeg har en tyksomme om det. Det er sådan en... Nu har vi 13 life, det betyder, at vi kan dø 13 times. 13 gange. 13 ja. Liv, det gik egentlig hurtigt, synes jeg. Det var ligesom i gamle dage, hvor man havde 3 liv. That's it. Mario, det er 4. 4 liv. Ja, det er ikke så meget change. Det er et gold game. Du skal trykke her, og så... Okay, jeg viser det, okay? Og gør det også. Ja, jeg skal trykke der. Jump. Nummer 2.
116. Hvad skal jeg? Ingenting. Var det godt? Du skal bare trykke, så kan du flyve op. Det gjorde jeg også. Du skal bare trykke, når det bliver rød. Ja. Og så bliver nummer 7 i Så får vi vores... Er det alle de brikker, vi har fået så? Mhm. En. Specielt. Den gælder for 3. Nogle gange det gælder kun for 2, men mest gange det gælder for 3. Du siger, at du kan gøre det her på sort, men kan også gøre det på cutter. Så har vi næste... Er det næste level nu? Ja. Okay. Donut Dome. Det lyder godt. Jeg er lidt sulten, så... Det er meget sjovt, hva'? Mhm. Jeg kan forstå, du spiller det hele tiden. Hæ? Jeg kan godt forstå, du spiller hele tiden. Så er det sjovt. Okay. Hvem vil gerne have vand? Hvem vil gerne have vand? Ja, det er... Du kan kaste vandbomber, ikke? Ja, nej, du kan ikke kaste vandbomber, men ja, det kan man måske. Om der er også. Sådan, hold det. Hvor smart er det? En cherry. Hvem er is? Inderis. Og det her er slide kick. Det står også, hvad man gjorde. Hvor er han? Nu går helt langt fra hinanden. Rød. Det her er shield. Nå, men det siger du nu. Ja, jeg rider på sådan en bølge af vand. Ja, det er, hvis du gør dash, ja. Hvorfor kan jeg ikke hoppe dog derop? Jump. Jeg jumper. Nå, det er fordi, jeg tager. Det er mere end én knap, hvis du bruger, så er det svært. Yeah. Der er ingen spil, man bruger kun én knap, Harper. Nej, det tror jeg. Kan jeg slukke det her med mit vand? Ja. Sådan. Prøv at gå ind. Prøv at gå ind. Jeg vil gerne være stone, fordi hvis stone plus water eller ice, det er ikke meget strong. Jeg vil gerne være stone. Bare det har jeg godt prøvet. Så kan jeg bare kaste din hjerte. Hvor er det? Hvordan gør jeg det? Nu går jeg til at trykke autoplay. Så skal du prøve at trykke det her, så kan du kaste. Er det den der? Ja. Hvor er han henne? Han kommer her. Det er ligesom Mario, man kan smide med sin hat. Gør sådan her. Og nu gør jeg til noget andet. Jeg gør det. Nej, jeg kan ikke gøre det, fordi jeg skal have ice nu. Dash. Jamen, det er idiot, han gør noget andet. Hvad kan han slå med ham her? Nå, du kan bare gøre sådan her. Du skal... Jo, angreb der. Okay, nej. Jeg skal bare vise den. Den står om på dig. Det er ikke det. Du skal gøre det. Så gå af. Det står fast. Det sidder fast. Dismount, gør det. Jamen, jeg skal holde den ned. Ja. Sådan, okay. Og så skal du gøre en attack her. Gå om på her, og så attack. Jump og attack. Gå om på der. Gå om på her, og så jump. Attack. Sådan der. Okay. Nu sætter jeg fast. Det er så mange forskellige sten. Når han dasher, så... Hvis du vil gerne noget andet, så bare kaste din hjerte, okay? Whoop. Så nu skal jeg have ice. Vent. Yes. Det var mig, der var ice. Nå godt. Så giv mig ice. Hvad gør det? Hop. Bare angreb. Ja, den var min. Kom. Ja. Jeg har brug for stone her. Så skal jeg kaste det her. Så er det blevet til stone. Nå, jeg har forstået det her. Der. Se den her. Så er det det. Mhm. Så er det stone. Secret stage. Welcome to. En hemmelig. Ja. En hemmelig bane. Her har man brug for... Kom her. Kom her. Og så gør det her. Op. Og op. Look at it. Best friends forever. Ice curling. Attack up. Oh, yeah. Vi skal gøre det tættere. Og gør det igen. Bare. Op. Og så gør det op. Okay, vi skal stå tættere på kanten. Ja. Når du skal gøre den der vej, du skal bare trykke hele tiden den der vej. Først op. Nej, du skal ikke der den her. Jamen, jeg er på. Op. Og så den der vej. Nå.
Man kan ikke gå derop. Vi skal tilbage igen så. Mm-hmm. Nå, det var bare secret stage, det her. Hemmelig. Mm-hmm. Det er tilbage der. Der er også en ability, der hedder festival, men man kan kun bruge det én gang, så det er lidt annoying. Festival, det er lidt træls. Men den er rimelig stærk. Du skal ikke glemme om shield. Men nu når du skal bruge stone nu. Gør det. Hvad? Stone. Nej. Jeg har brug for ice her. Ice er meget effektivt. Det er fire. Og så stone igen. Stone. Nå, du skal gøre det her nu. Hvad griner du? Hvordan ved du, man skal gøre lige sådan her? Fordi jeg spillede den lige nu. Det kan jeg lige nu, det kommer tilbage med. Og den anden ting er, der står også på hints. Okay, der står. Prøv at se, der kommer hints. Ja, press bla bla when you reach the lowest point to jump bla bla bla. Det er godt. Det her er det festival. Så bruger vi den en gang. Så bruger vi den en gang. Kom nu. Festival dance. Så der er ligesom. Nu skal jeg have dig. Okay. Undskyld. Det er okay. Jeg kunne ikke dybe mig for at hoppe på den kæmpe knap. Åbne en dør, så kan du også gå hen til en special place, du kan få special character. Vil du gerne være det? Ja. Nu kan jeg også vælge hvad den. Men vil du gerne være en King Dedede, der er mega fat? Eller vil du gerne være en Bandana Waddle, eller en Meta Knight? Eller en Rick? Eller en Mulk? Kan jeg se dem, før jeg bestemmer mig? Du kan kun se Icon. Og du kan godt se den første, ja. Der var der på to igen. Nu står det her, nu kommer den. Det er den her, jeg gør det, jeg gør det. What'll do? Right.